Der var udsat en pris. Ja, der var udsat to. Den lille og den store. For den største hurtighed. Ikke i et løb, men sådan i at løbe hele året. Jeg fik den første pris, sagde haren. Retfærdighed må det dog være, når ens egen familie og gode venner er i rådet. Men at snæglen fik anden pris, finder jeg næsten fornærmeligt imod mig. Nej, forsikrede ledpælen, der havde været vidne til prisuddelingen. Der må også tages hensyn til flid og god vilje. Det blev sagt af flere agtbare personer, og det har jeg også forstået. Snejden har rigtig nok brugt et halvt år om at komme over dørtrinet, men han har brækket lårbenet i det hastværk, det dog var for ham. Han har levet ene og alene for sit løb, og han løb med hus. Alt dette er agtværdigt. Og så fik han anden pris. Jeg kunne dog også have været taget i betragtning, sagde Svalen. Hurtigere end jeg i flugt og omsvøb, tror jeg, ingen har vist sig. Og hvor har jeg ikke været om? Vidt, vidt, vidt. Ja, det er deres ulykke, sagde ledpinden. De føjter for meget. De skal altid afsted ud af landet, når det her begynder at fryse. De har ingen fædrelandskærlighed. De kan ikke komme i betragtning. Men om jeg nu lå over i mosen hele vinteren, sagde Svalen, sov hele tiden bort, kom jeg så i betragtning. Skaf attest fra mosekonen, at de har sovet den halve tid i fædrelandet. Så skal de komme i betragtning. Jeg havde nok fortjent første pris og ikke anden, sagde snaglen. Det ved jeg da, at han har kun løbet af kujoneri hver gang han troede, der var far på færre. Jeg derimod har gjort min løben til en livsopgave og er blevet krøbling i tjenesten. Skulle nogen af første priser være den om mig, men jeg gør ikke en spræl, det foragter jeg. Og så spyttede den. Jeg skal med ord og tale kunne forsvare, at den hver pris i det mindste min stemme til den er given med retfærdig hensyn, sagde det gamle landmålermærke i skoven, der var nem i den afgørende dommerforening. Jeg går altid frem med orden, overvejelse og beregning. 7 gange forud har jeg nydt den ære at være med at give prisen, men ikke før i dag har jeg fået min vilje sat igennem. Jeg er ved uddelingen gået ud fra noget vist. Jeg har altid gået forfra i bogstaverne til første pris og bagfra til anden pris. Og vil I nu lægge mærke til, når man tager forfra? Det 8. bogstav fra A er H. Der har vi herren, og så stemte jeg for herren til første pris. Og det 8. bogstav bagfra A regner jeg ikke med. Det har en så upassende lyd. Det upassende springer jeg altid over. Det 8. bogstav bagfra bliver så S. Derfor stemte jeg for sneglen til anden præmie. Der skal altid være en orden i enhver ting. Man må have noget at holde sig til. Jeg er udstemt for mig selv, når jeg ikke havde været imellem de dømmende, sagde mulæslet, der også var meddommer. Man skal så hensyn til, ikke blot hvor hurtigt man kommer frem, men hvad andre egenskaber der kan være, som nu den ting, hvor meget man trækker. Dog, det vil ikke denne gang have udhændet. Heller ikke herrens klogskab i sin flugt. Dens kløgt med et og gør en spring til siden for at lede folk på vildspor, for at hvor den skjuler sig. Nej, der er endnu en ting, mange lægger mærke til, og som heller ikke bør være uelset. Det er det, man kalder det skønne. Det har jeg set på. Jeg så på Harald's dejlige, velvoksne ører. Det er fornøjelse at se, hvor lange de er. Jeg synes, jeg så mig selv, da jeg var lille. Og så stemte jeg for ham. Sagde fluen. Jeg vil ikke tage det. Jeg vil bare sige noget. Det ved jeg. Der bliver en her, har jeg løbet op.
for den der knækkede bagbenene på en af de yngste, jeg sad på lokomotivet foran banetoget. Det gør jeg tit, så jeg tager mig bedst sin egen hurtighed. En ung herre løb længe foran. Han anede ikke, jeg var der. Det sidste måtte han dreje af, men så knækkede bagbenene over lokomotivet, for jeg sad derpå. Han blev liggende. Jeg prøver videre. Ja, det er du vel at overvinde. Men jeg tager ind til prisen. Jeg synes nu, tænkte den vilde rose, men den sagde det ikke. Det er ikke dens natur at udtale sig. Skønt, det kunne simpelthen være meget godt, når jeg har gjort det. Jeg synes jo, at solstrålen burde have fået første hæderspris og anden med. Den flyr i et nu hele den umålelige vej fra solen ned til os. Kommer med en styrke, at al naturen vågner derved. Den har en skønhed, så alle vi roser rødmer og dufter derved. Den høje dømmende øvrighed synes slet ikke at bemærke den. Var jeg solstråle? Jeg gav bæret mit solstik. Men det gjorde dem kun gale. Og det kunne de blive alligevel. Jeg siger ikke noget, tænkte den vilde rose. Fred i skoven. Dejligt er det at blomstre, dufte og viderekvæge. Leve i savn og sang. Solstrålen overlever os dog alle sammen. Hvad er første pris? Spurgte Regnorm, da jeg forsovet sig og først nu kom til. Det er fri adgang til en kålhave, sagde Bulæsle. Jeg foreså prisen. Herren måtte og skulle have den, og så tog jeg, som tænkende og virkende medlem, fornuftig hensyn til dens nytte, der skulle have den. Nu herren forsørger. Sneglen har lov til at sidde på stengæret og slikke mos og solskin, og er dernæst herefter optaget som en af de første dommer i hurtigløben. Det er så godt at have en af faget med i, hvad menneskene kalder en komité. Jeg må sige, jeg venter meget af fremtiden. Vi har allerede begyndt så godt.